Dag, dag. Velkommen til vores første video. Ja. Og jeg er Sebastian. Jeg er Marius. Og jeg er Thomas. Og bare så I ved det. Det her, det er mig, og det der, det er Marius, han der står her ved græskarret. Og Thomas, det er ham, der løber rundt og prøver at nakke ko. Ja. Det er Thomas. Og, I kan også se det på vores navn. Jo. Men jeg synes bare lige, de skulle Ja, vi skal bare gå i gang. Ja. Det er mit træ. Okay. Hvis jeg havde den der mod på, hvor det er, man kan zoome ind, ikke, så havde jeg zoomet ind på dig lige nu, Marius. Bare lige så du ved det. Og ja, jeg tror, vi vil køre nogle episoder, hvor det er, vi spiller nogle spil. Ja, nogle andre spil end bare Minecraft. Ja, ikke kun Minecraft. Som for eksempel hvad? Ja, som for eksempel TF2, Thomas. Thomas, hvor er du? Du står ikke imellem køerne, vel? Hvor er Thomas? En ko! Nej, vent, han er også ved at falde 3. Hvis der var smart moving med, så skulle jeg bare lige op i træet. Men det er der ikke endnu. Det er lidt noget. Og ja, som vi ikke har sagt, så vil vi også, vi vil også spille noget modded Minecraft og nogle modded games. Og ja, vi optager selvom det er en af os måske ikke er. Ja. Ja. Ja, det er det vi. Har nogen af jer lavet et crafting table? Nej, det kan jeg hurtigt gøre. Jeg laver planks. Nej, sticks. Okay. Og så sætter jeg den der. Og lige. Ja. Marius, laver du en pickaxe? Ja. Så begynder jeg at bygge et hus. Når jeg har fældet noget mere træ. Hvad skal jeg så lave? Marius, jeg vil gerne have en sten. Ja, hvad hedder det? Skål. Nej. Økse. Ja. Fordi, ja, så kan jeg hakke noget træ hurtigere op. Thomas. Du er klar over, at du lige hakkede det stykke træ, jeg skulle til. Ja. Okay. Jeg har allerede fundet kål. Fedt for dig. Ej, ja. Og jeg tror, vi vil i hvert fald ikke optage hver dag. Men nej, overhovedet ikke. Men måske 1-2 gange om ugen. Og selvfølgelig, hvis der kommer nok seere på, så skal vi nok gøre det mere. Men lige her i starten, ja, der bliver vi ved 2-3 gange om ugen. Sorry Tom. Au! Står du stadig inde i crafting tablen? Ja, godt. Det skal vi teste senere, Marius. Er du med på den? Hvor langt vi kan få Thomas, uden at han dør væk fra crafting tablen, selvom han kan crafter. Det skal vi seriøst. Det skal vi teste en dag. Og Thomas, hvorfor må han ikke dø? Hvad er det der for et skin? Det er ikke jeg selv har lavet. Okay, så det er en masse spil, der er oven i den, eller hvad? Det ved jeg ikke. Okay, du har bare lavet random skin. Men som I kan se, det der, det er Thomas' skin. Meget hyggeligt. Det kan det. Virkelig. Flot. Ej. Du må godt få dem, Tom. Nej, men tog jeg dem? Undskyld, der er ekko, men... Ja. Vi skal nok fikse nogle af tingene hen ad vejen. Men indtil videre, så har vi kun standardudstyr. Ja. Og Thomas, stå stille. Lad være med at nakke den der. Nej, men jeg lader den køre. Okay, det må du godt. Så Tom, du får en titel som kodræber senere hen, hvis vi får et navneskilt til dig. Thomas? Og nej. Seb, skal du bruge en økse? Ja, jeg kommer. Jeg skal bruge noget mere træ. Ja. Ej, hvorfor er der så mange saplings?
Er det egentlig ikke overdrevet? Jeg laver lige 3 stone swords. Nogen, der vil have et sværd? Jeg har Thomas altså vil sikkert gerne. Et stone? Ja. ikke. Jeg kan har godt altså nå. et sværd. Kør. Der er meget ekko lige nu. Ja. What? Thomas! Jeg har Hvad? først fået det achievement nu. Hvordan Er kan det han første gang? overhovedet have gjort det? Han har craftet inden. Nå, ja okay, det kan egentlig godt lade sig gøre. Det er fail. Hvorfor får man det egentlig ikke, hvis det er, man crafter? Ja, der åbner du sådan set også dit inventory. Ja, nemlig. Okay, det er fail. Og ja. Seer. Bare så I ved det. Hvis det er, I tror, vi har et spil, som I synes er fedt, ikke? Så kan det måske være, at hvis I skriver det i chatten, at vi måske... Nej, sorry, kommentarlisten. At vi måske vil tjekke det ud, hvis vi har det. Eller, ja, spille det. Og lave en video med det. Og ja, Hvor bliver vores hus henne? det ved jeg ikke. Jeg tror bare, jeg fælder noget træ og bygger noget. Et eller andet sted. Ej, hvor er vi heldige. Der er også nogle heste derovre. Ja. Ja, se, det var Marius, lucky. har du et græskar til mig? Ja. Fedt. Vi skal også have fat i noget mad. Er du i gang med det, Jeg tror, Thomas? Thomas han har en hel Jeg har allerede en kylling, og så 30 stykker ko. Okay, jeg tror, det er nok. For, ja. Ja. Okay, så hvis vi... Ja, Jeg har 3 stykker ko. sorry, at jeg siger det, men jeg er ikke særlig god til at bygge. Så jeg tror bare, at jeg gør sådan der. Og ja, jeg overlevede. Bare bygge et starterhus. Der. Og ja, vi er helt nye til YouTube. Ja, vi er overhovedet ikke vant Vi til har, det her. vi har ikke haft andre channels eller sådan noget. Eller, jo, Marius har, men han har ikke lavet noget på den. What? Ikke rigtigt. What? Okay. I ser, skriv i chatten, hvis I synes, det der var mærkeligt. Hvad skete der? Jeg prøvede at bygge sådan et der ind på, ikke? Du ved godt, at træet laver sådan en... det laver sådan en ja, vinkel efter, hvor du placerer den henne. Ja. Og så lige pludselig ikke. Så stod den med siden til. På grund af, at jeg byggede inde i noget græs. Mærkeligt. Og jeg glæder mig til, at der kommer monster. Det gør jeg så ikke. Jo, der er en edderkop lige herhenne. Nak den, vi skal bruge nogle fisk. Og buer. Ja, det skal vi også. Thomas, bare se, hvis du skal bruge et stone sword. Ja, det har jeg gerne lyst, fordi jeg kan se det lidt. Jeg har i hvert fald 3. Marius, kommer du lige hen med workbenchen? Skal jeg komme hen med den? Ja, ind i det hus, jeg vil bygge. Jeg tror lige, jeg så dig. Nej, jeg er inde i huset. Eller det, der bliver til et hus. Håber jeg. Ja. Jeg laver det. Marius, hvorfor placerer du den udenom huset og ikke inde i huset? Jamen, der er nok til inde i huset. Okay. Slår jeg dig? Nej, hvorfor det? Okay, jeg skal bare lige være sikker. Hvad var det nu, jeg ville bygge? Nå jo. Marius, har du noget sten, du lige kan droppe til mig? Ja. Hvor meget skal du bruge? Stack? Bare et. Cobblestone. Okay, her. Samle celler. Er der egentlig monstre med? Ja da. Nej. Lad mig Jo, det er der. Hvor jeg siger, at jeg lige har dræbt et skelet, altså. Marius, hvor Ja, det kan der være noget om. Du droppede ikke noget. Hvorfor ligger Du der har det i noget hånden. derovre?
Jeg samlede det jo lige op. Eller også lækkede jeg. Har du lavet en ovn? Nej. Jeg laver en. Okay, 2. jeg lægger lige nu. Jeg kan lige nok gøre sådan. First chance. Og en enderman. Okay, det var bedre. Thomas, kommer læg dit kul i ovnen. Nej, dit kød i ovnen. Nej, så stablede du dem ikke oven på hinanden. Fordi jeg kan bedre lide det her. Skulle du ikke, hvad skulle du bruge sten til? Denne her. Ej, Thomas. Thomas, pas på! Hvorfor leger du med Enderman? Det var en enderman, altså. Ja, og så skulle du lige pludselig lege med den. Ja, jeg finder bare mine ting igen. Og jeg havde den der nye update med, at du får 3 oak doors. Hvad skal vi bruge 3 til? Mars, hvorfor har du en pil siden i skulderen? Har jeg det? Den hænger og dingler ind foran dit ansigt. Ja. Det har du. Der. Nu sidder den i mit ansigt, gør den ikke? Jo, det gør den. Den sidder igennem dit ansigt. Mad. Hey Tom, vil du ikke Thomas, mistede du lige alt dit mad? Ja, Find det. ja, ja, det Her. er også. Jeg var bare ikke død igen. Jeg laver lige en dejlig sofa til os, og så en stige også. Selvfølgelig en stige. Jeg har lige nakket en spider. Spider-Man. Nu har jeg fundet det. Hvorfor har jeg ikke mere træ? Tom, har du noget træ? Jeg gider ikke til at bruge. Så får vi et forskelligt farvet hus. Det ved jeg ikke Ja, helt. det gør du ikke. Nej, det tænkte jeg også. Der er der en endermand. Ja, det er den, jeg får det. Fedt for dig. Super. Jeg har allerede fundet en cave, der går langt ned. Så har vi et minibord. Og hvorfor kan man ikke gøre det? Det skulle mega fail. Og der er en zombie med en skovl. Nej, nu forsvandt den. Er der nogen, der gider sig svare mig på, hvorfor? What? Okay. Så stiller vi lige den der. Sådan der. Nej, ikke en witch. Hvorfor lader jeg... Tom, jeg skulle... Thomas. Stop nu med at drikke den der. Hvad? Fedt armo. Ikke? Og nu er der ekko igen. Thomas, er det den der endermand, du er død af? Prøv lige at være stille. Lige hurtigt. Ah! Marius. Du Hvad? dør ikke. Det var med det. Thomas? Åh, det er træls, det der ekko. Ja, jeg ved det. Jeg synes, det er helt irriterende. Thomas, har du noget træ? Ja. Okay. Vil du give mig shit. det? Ikke den tunge. Ja, jeg ved det. Åh ja. Marius. Hvad? Thomas, har du træ, jeg må låne? Ja. Fedt. Og hvorfor er Thomas, skynd dig at få fat i et headset. Jeg skal prøve, men jeg har jo ikke noget. Jeg er god til at grave huller. En creeper, og så har man gravet et hul. Ej, tak Tom. Jeg registrerer ikke engang, at du... What? Ej, er det allerede ved at blive morgen? Altså, bare Ja. det er over
overdrevet hurtigt. Hils på min nye ven, zombie. Åh, Ja, det er lag. Eller, så det er cool. Og ja, i øvrigt, det her har vi glemt at sige, men Thomas og mig og Marius har gået med til, at hvis vi får 200 kigger, eller hvad det hedder, likes på vores videoer, Så går vi over til engelsk. Ja, så går vi over til engelsk. Ja, det gør vi. Så ja. Så ved I det. Og nej, der er ikke mere. Ej, jeg begynder lige at bygge en etage nedenunder. Nå, det gjorde vi ikke. Thomas, du bliver nødt til at snakke højere, hvis man skal kunne høre dig. Er det her fint? Lidt bedre. Ja. Ja, jeg kan også bare skrue op. Så må Marius bare ikke snakke for højt. Nå, det er jeg dårlig til. Lad være med at skrue op. Au. Skal vi lige holde det sammen? Nej, han sagde au. Jo. Det skal også have nogle sukkerroer. Ja, Seb, er det her server eller LAN? det er server. Okay. Så ja. Nej. Alle kan ikke komme og spille på den. Det er vi ked af. Fordi Eller jo, når det er, med Evolve. ja, hvis de Men, har Evolve eller noget andet, et eller andet. Det skal vi nok vente lidt med. Ja, når vi er færdige med den her episode, kan det være, at vi måske åbner den her som en rigtig Ej. server. Det Vi må også ikke komme endnu. ind på den før, men Jamen så skal jeg bare lade være med at grief. Fordi så ja, kommer jeg ikke ind mere. hvis I reflect, så bliver det en whitelist server. Hvis der bare er en, der griefer. Så. Og så kan I blive sur på ham og alt muligt, men vi vil ikke ændre det. Med mindre I andre vil gå hen og sige noget til dem. Alle griefers. Så ja. Vi håber ikke på at Dammit. blive sådan en mega berømt en. Vi vil bare gerne sådan, have noget fun med det her. Ej, det kunne da være fedt. Ja, det kunne være fedt, men det er ikke sådan ligefrem, at vi går og siger, det skal ske, vi bliver ved indtil. Men ja, vi bliver ved med at lave nogle, det meste af tiden. Undskyld, bippet, men mit ord. Ja. Jeg siger bip Så ved I det, hver time. hver time, sorry. Ja, ved Marius' ur bippe. Hvad var det nu, jeg skulle gøre? Nå ja. Hvor er det Og ja, den eneste, der sådan er rigtig god til det her command blocks-agtige noget, hvis det er, I vil have, at der er nogen, der skal lave, der skal lave en tutorial, ja. Så er det Marius. Ja, Og det er det nok. filmer lidt hver for sig nogle gange. Og ja, Thomas, også nogle gange uden dig. Ja, det ved jeg. Så bare lige med sikker. Så har jeg lavet en kaktusfarm. Ja, så har vi en kaktusfarm. Det var det. Marius. Seb, er du i gang med at hugge noget træ? Nej. Egentlig ikke. Hvad laver du så? Ja, jeg bygger videre på vores hus. Manglede du ikke træ? Jo, og nu har jeg bygget en kiste af de sidste 3, jeg havde. Og så lægger jeg bare lige alt mit crap i, og går ud og ser, om jeg kan finde en af dem der, village temple, eller hvad de hedder. Jeg har fundet en. Nå, Har du? et tempel?
Et slot i sand har jeg fundet. Har du været nede og tage tingene? Nej, det skal jeg på vej. Men husk ikke at trykke på den der pressure plate. Hvorfor? Ja, så springer du jo i luften. Ja, det vil være lidt dumt, Tom. Og så mister vi alle vores styrbare ting, der er dernede. Der er vi lidt ligeglade med, for du kommer jo herop igen. Filmen har cirka taget 24 minutter indtil videre, tror jeg. 24 minutter, det er hurtigt. Ja, det går meget hurtigt. Tror jeg. Det siger Steam i hvert fald. Seriøst. Jeg kan lige hurtigt kigge. Den har taget snart 21 minutter. Det var tæt på. Min Steam siger 35. Jeg har spillet Minecraft i 25 minutter på Steam. Ja, du har jo det også åbent, da du lavede din egen. Jamen, hvorfor er det her? Hvad sker der for det her? Det har jeg sgu aldrig set ude i en ørken. Hvad for noget? Det her. Hvad ser du? Der er et hav lige oppe af en ørken. Har du ikke? Jo. Og se, hvad hvorfor er der det her træ? Wow. Ja, inde i huset. Altså som bord. Det der birketræ. Ja, jeg har bare brugt det som midlertidigt bord. Okay, det er meget kønt. Jeg ved det. Jeg er ikke særlig god til at bygge. Ja. Og se jer. I øvrigt, det her kom jeg lige på. Men jeg tror, det er i orden med Marius og Thomas, at det er, I kommer med forslag, hvad det er, vi skal bygge nede i chatten. Og at vi så måske overvejer at bygge det i en af episoderne. Og hvis I endda er heldige, siger jeres navn i en af vores videoer. Fedt. Det bliver fedt. Hvad? Jeg kan se dig. Så går jeg her og placerer kaktuser og leder efter det, du fandt, Thomas. Har du set Kaktusfarmen? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det er det vej. Ej, hvad er det? Okay, jeg har ikke så høj chance, fordi den bliver ved med at lave. Se, Der er meget. hvis du skal lede efter det, jeg fandt, så skal du altså den anden vej, ikke? Ej, Tom, der er du. Ja, og du skal den anden vej, hvis du leder efter det, jeg fandt. Og jeg kan se mig allerede på vej derover. Eller Jeg leder efter den grotte. Der var den. Au. Flot. Jeg har allerede taget fall damage. det har jeg også. Og iron. Hvad sker der? Mere iron. Se, hvor du ven. Der. Undskyld, baggrundsstøjen. Ja. Hvad er det overhovedet? Det er det der. Nå, er det din printer eller noget? Hvad? Er det printeren? Nej. Det er din mikrofon. Nå. Ja, det må jeg undskylde. Det er derfor, du ikke kunne høre det. What the failed? Marius, Hvad? er du nået til det der med, at jeg ikke kan lave stor skærm? Det kan jeg Ja. det. Gør du? Ja, det kan skulle... Eller... Det er størrelsen, der ikke er synkroniseret. Eller tilpasset. Nå. Det kan du med Optifine. Nå, men jeg kan ikke lave sådan en stor skærm. Altså F11. Nej, det er den, jeg har på. Jeg kan ikke gå tilbage til den normale og stadig have stor skærm. Yes. Ja, jeg forstår det, Thomas. Til den normale. Thomas er ved at lave verdens højeste kaktus. Så den
den kommer vi til at se om et par episoder, hvor høj den er blevet. Det bliver spændende. Den kan altså ikke vokse særligt. Den kan kun vokse 3 bloks. Ja. Men Thomas har vel nok de andre kaktusser at putte på. Altså mine. Nej, ikke din. Og hvor er... Ej, en sandgrotte. Det ser man ikke så tit. Det gør man. Kan man? Okay. Ja. Og som I kan høre, så er jeg ikke så meget til at spille Minecraft hele tiden. Jeg har spillet jeg kan godt meget se Minecraft. kaktusfarm, Marius. Og den er fin. Kan man... Ja, man kan godt gå igennem uden at blive stukket ned. Ja. Okay. Ellers så vil den jo være mega dårlig. Ja. Så er det bare sådan noget parkour noget. Survive. Og mig og Marius ikke. Vi prøvede lige sådan... For et par dage siden, der spillede vi sådan noget. Ikke optaget selvfølgelig. Men sådan noget ekstra moddet Minecraft. Sådan noget ultra realistisk noget. Som så viser sig at være rigtig svært, fordi vi bliver så invaderet af sådan nogle invader zombies. Og det er jo så ikke så funny, fordi de ødelagde vores hus. Og så kom alle de andre zombier, som var tiltrækket af lys. Lad være med at tro, at det er, der ikke er nogen, at der ikke er nogen invader zombies om aftenen eller natten. Det er farligt. 24 iron. Må jeg få det første iron gear? Ja, ikke et fuldt sæt iron. Jo, det må du egentlig godt få. Nej, men det er fordi, jeg skal ned i grotterne. Ja. Jeg er i gang. Jeg vil bare have hjælp, hvis det er hjælp med dig. Ja, men det kan du få, når jeg kommer ned til den første grotte, hvis det er jorden. Eller næste grotte. Ja, det er jorden med mig. Og Marius, jeg sad lige og spillede ultra realistisk Minecraft lige før. Og det var så helt vildt chokerende. Fordi jeg finder en munke village lige i nærheden af mit spawn. Og så viser det sig så, at den har en af dem der miner. Som de har i ultra realistisk Minecraft. Sådan nogle, hvor du kan gå ned i deres mine. Og så viser det sig så, at der var diamonds. Som ikke var hugget ned i minen. Det var nok lucky. Og så var der også en kiste med diamonds i. Så det var sådan lidt som spawn. Jeg har taget mit sværd med, så jeg bliver lige herude om natten og fælder træ. Og se jer, mig, Marius og Thomas har tænkt sig at bygge en hel village, og ikke bare et hus, vi alle lever i. Og der kommer nok til at være villagers. Ja, det skal vi nok sørge for. Og så en bymur, så der ikke kan komme monstre hen. Ja. Eller ikke edderkopper. Så. Marius, du er bossen. Hvordan skaffer man villagers? Villagers? Ja. Villagers zombies, golden egg og weakness potion. Nej, golden apple. Så vi tager bare en zombie og nakker den? Nej, ikke nakker den. Vi tager og finder en village zombies. Og så får vi den til og lukker den inde. Og så giver vi den en weakness potion og et golden apple. Ja, så går der 5 minutter, så bliver det til en villager. Ja, okay. Jeg har ikke særlig meget forstand på det her. Så det er Marius. Ja, der er bossen her. Wow, grib mig. Skal jeg skyde dig med min bue? Du skal gribe mig, ikke skyde mig. Nå, jeg synes, du sagde se mig. Så det der. Hvad skal det lige komme der? Ja. Må jeg få din pil? Min pil? Som der ikke er nogen af? Nej, det ved jeg ikke. Den pil, som du ikke har? Jeg har nogle lige lidt. Nej, jeg vil have en bue. Jeg elsker bue. Jeg har 3. Okay. Ja. Buer? Jeg har et. Det er så lidt men Nu fik jeg iron gearet.
Synes I ikke? Undskyld, hvis det lyder som om, at jeg gerne vil have det hele, men det er bare lige... Jeg skal ned og finde ting i grotterne. Okay, har du lige taget en, så du har en iron bar, så du kan få fuld iron gear? Nej, jeg mangler lige... Mm. Der er ikke... Jeg mangler 5. Skal vi se, om jeg kan lave headshot? Nej. Okay. Bare fordi du gerne vil høre det der ding, så får du ikke lov til det. Hvad for et ding? Det var da klogt til. Jeg ved Når du rammer nogen, så siger det ding. Se, jeg ved ikke særlig meget. Ikke i de nye updates. Men jeg ved, at jeg kan skyde mig også. Er der troldmænd? Hvis han ikke kommer i gang med at lave det der laboratorie, eller hvad det bliver. Jeg tænker, det Hvis her du nede- har lagt mærke til det, så har jeg sat torches. Ja, og så skal du også lige fylde det hele ud med cobblestone, så det begynder du bare med. Der er noget cobblestone. Nej. Gider du ikke? Nej, det vil jeg nok heller ikke gide. Jeg skal ud og... Jeg tænker, at der kommer en masse chests her under trappen. Eller 3. Jeg skal ud og angribe. Eller Hvorfor vil du så gerne ned i grotter. Okay, Jamen, jeg vil ned i grotter, når du så finder vi kan få diamonds, mere iron. Når vi finder diamonds, så er det Tom, der skal have dem. Hvorfor? Fordi, Bare fordi. ja. Men du må også gerne, Thomas. Det er fordi Der var Thomas det ikke. til Vi slår også hans skin. Det trænger til noget blåt. Ej. Nej, det var ikke en villager. Det var bare en baby zombie. Jamen, vi behøver sikkert fange dem endnu, så de spawner de bare. Ja, det kan det være. Ja, nej. Vi har ikke engang guld. Vi har ikke engang blaze. Nej, det skal også have lavet en portal til. What? Hvad? Okay, Marius, jeg har en iron ingot til dig, hvis du vil have den. Nej. Nå, okay. Jeg skal lige bruge den. rigtig Jeg ved meget ikke, hvordan jeg fik den, men der var en zombie, der droppede den. Jamen, det er rare drop. Kan den så De kan også droppe droppe en gulerødder og potatoes. det kan Guldhjelm. Ja, Selvfølgelig. bare så I ved det der. Jeg elsker guldhjelme. Og prøv at se, Thomas han bliver nakket af en zombie. Nej, jeg gør ej. Der er bare en, der har en jernskov. Ja, og du har et stensvær. Hvad tror du, der gør mest ondt? Jernsværd, det skader en mere end... Nemlig. Men jeg mener i virkeligheden, der gør det nok også mest ondt. Måske. Thomas, lad være med at lukke den her ind. Jeg har også Så lukket. spiser du råt, når det er, at der ligger en masse mad her i. Prøv at se her, Tom. Nu skyder jeg dem lige. Nej, det gider jeg ikke bruge. Au. Har jeg egentlig nogle texture packs? Ej, wow, jeg har mange. Thomas, red mig for den der jernspade. Supercraft. Åh, Ja, Undskyld, det var det er også Marius' ur, som er så super sejt. Og ja. Så har vi ikke mere at sige til det. Var det første episode? Thomas? Var det dig? Nej. Thomas? hvad er det for en texture pack? Den er awesome. Sidder du og kigger på tekstpapirer? Nej, Okay. det var bare en, jeg havde. Okay. Og jeg tror, det er slut for første episode. Ja, det tror jeg også. Der er ikke mere. Så, farvel. Vi ses en anden gang. Hej. Ja, det Bye bye.